Kommer det at se? Ja, nemlig. Igen. Ja! Det er godt, det der. Nej, hvor er det ellers flot, det der BSV. Fuck! Jonathan, du skal bare vende ryggen til mig. Godt, Penja. Nej! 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 Han er derinde, han er derinde. Ja. Ja, ja, var det lækkert! Nej, var det ærgerligt! Var det flot spillet! Kom nu retur for helvede! Hjem, hjem, hjem! Godt, Mathias! Godt, han. Hvor er det lækkert, Mathias! Tog videre! Spændende den her. Se. Godt, Benjamin. Ja, så vinder vi. Løb med, ja. Benjamin. Sådan der. Videre første gang. Han er derovre. Rigtig. Bliv ved, BSV. Bliv nu ved. Kom bare, Mathias. Ja, kom nu, Mathias!